action. Okay. Ja, det var jeg klar over, at jeg led af sådan noget samlermani. For 6-7 år siden, der gik jeg helt amok og handlede for 50.000 kroner i genbrugsbutikker. Og 50.000 online af et muligt sådan noget skrammel der, sådan noget til 5, 10, 20, 30 kroner, købte jeg 10.000 vis, altså 10.000 ting eller 20.000 ting.